Så er vi ved at pusse og gøre klar til Motorshow Herning. Vi har jo snakket med de dejlige drenge inde på kontoret om, at vi igen i år vil forære en bil væk i en måned. Og jeg har fået lov til at bestemme i år en Skoda. Den er modehvid, radio, gearstang, dæk, sidespejl, dørhåndtag. Ja. Det er jo ikke fedt. Altså. Synes du ikke, det er fedt? Nej. Du sagde... Det er mega fedt. Det er en Skoda, den er hvid, den har alle mulige ting. Ja, men du sagde, du sagde det var en fed bil. Jo, men vi har noget klar til Motorshow. Men nu, jeg synes, det er en fed Skoda. Men så lad os få det jo lejet ud det hele andet. Vi finder noget til Motorshow. Så lad os finde noget andet. En Tesla, den er lejet ud, vi kan finde nogle flere. Så har vi noget på diesel. Så har vi Bruce Springsteens rockband. Den hedder, de sidder 9 i den her. Det er helt rockband, der havde den her bus. Den er også lejet ud. Vi kan også finde noget rigtig fedt, og så lave noget med noget Mercedes. Modehvid, sort læder, automat, gear. Det er federe. Det er bedre, det der. Du har ret. Det er også fedt. Jeg synes, Skoda var fed, men det her dæksel, ruder, tysk Mercedes med de dejligste forlygter. Kom ind på Motorshow, ind på hjemmesiden. Eller hvad hedder det? Er det Facebook? Ja. Og så er det den her, jeg skal have til Motorshow. Og alufælde, eller det ved jeg ikke, om der er, men der er i hvert fald elruder i en. Er det ikke den her, I skal have? Jeg glæder mig. Motorshow.